Vacciner, kan man tale om, har tre forskellige typer af effekter. De har de velkendte sygdomsbeskyttende effekter. Så når man tager en mæslingevaccine for eksempel, jamen, så får man jo beskyttelse mod mæslinger. Og så har de bivirkninger. De fleste ved, at når de går ned og får en vaccine, jamen, så kan man blive lidt øm der, hvor man bliver stukket med vacciner. Man kan også få en lidt feber i dagene bagefter. Der kan også være sjældne bivirkninger ved vacciner. Det er yderst sjældent, men nogle gange sker det, at vaccinerne skaber et immunrespons, som krydsreagerer med kroppens egne proteiner, så man rent faktisk kan komme til at reagere på sig selv af at få en vaccine. Sjældent, men vi så det for eksempel ske med svineinfluenza-vaccinen, som gav en særlig subgruppe af vævstyper en risiko for at få sovsygdommen narkolepsi, hvor immunsystemet ligesom reagerede på kroppens egne proteiner. Og så er der så den her tredje gruppe af effekter af vacciner, som vi har opdaget, som er de uspecifikke effekter af vacciner. Og det er de effekter, som vacciner har på immunsystemet og på dets evne til at reagere på andre infektioner. Så det vi kan se, det er, at vaccinerne træner immunsystemet, og nogle gange så går det rigtig, rigtig godt. Så får man faktisk lært noget af mødet med vaccinen, som gør, at man er bedre i stand til at forsvare sig mod en lang række af infektioner efterfølgende. Men nogle gange så går det desværre heller ikke så godt, eller der går det ikke så godt, så man får en træning af ens immunsystem, en uhensigtsmæssig træning. Man lærer simpelthen noget lidt skidt af vaccinen i forhold til at beskytte sig mod andre infektioner. Så den specifikke beskyttelse, man får mod vaccinesygdommen, rent faktisk kan komme med den pris, at man bliver dårligere til at beskytte sig mod andre infektioner. Så det er en tredje type effekter af vacciner, de her uspecifikke effekter, som hverken er de specifikke effekter eller bivirkninger, men altså en helt særlig gruppe af effekter af vacciner, som indtil vi begyndte at se på dem, faktisk ikke har været studeret. Da vi introducerede mæslingevaccinen i Guinea-Bissau i en befolkning, som ikke havde fået den tidligere, så gjorde vi det som sådan en service til community. Vi delte mæslingevaccinen ud, men vi registrerede også, hvem fik mæslingevaccinen og hvem fik ikke mæslingevaccinen. Og så fulgte vi alle børnene hen over et år og så, hvordan det gik. Og så dukkede der noget utroligt overraskende frem, fordi det var nemlig tydeligt at se, at alle de, der havde fået mæslingevaccinen, de var stadigvæk i live, da det år var gået. Men de, der af en eller anden grund ikke havde fået mæslingevaccinen, jamen de havde en langt højere dødelighed end dem, der havde fået mæslingevaccinen. Og fordi mæslinger er så nemt at diagnostisere, så kunne vi se, jamen det var ikke fordi, de var døde af mæslinger. De var simpelthen døde af andre ting. Det fund, det har vi så replikeret en hel masse gange og set faktisk overalt i verden, hvor man udryddede mæslingevaccinen, jamen så kom der et fald i dødeligheden, i den generelle dødelighed, som ikke kunne forklares ud fra beskyttelsen mod mæslinger. Og konklusionen var, og det har vi så siden eftervist i store lodtrækningsstudier, jamen det var, at mæslingevaccinen simpelthen styrker immunforsvaret generelt, så det bliver bedre til at håndtere alle de her infektioner, som de afrikanske børn blev udsat for. Da vi havde set den her kraftige, gavnlige effekt af mæslingevaccinen, jamen så var der stor entusiasme, da WHO udrullede en ny type mæslingevaccine, som kunne gives endnu tidligere. Det er nemlig sådan med den almindelige mæslingevaccine, den kan man først give ved 9 måneder. Men den her nye type mæslingevaccine, den kunne man give allerede ved 4,5 måneders alderen. Og det betød jo så, at hvis mæslingevaccinen havde sådan nogle gavnlige effekter, jamen så kunne man rent faktisk give dem til børn endnu tidligere, så de kunne have glæde af dem, også mellem de her 4,5 og 9 måneder. Men selvfølgelig var det vigtigt for os at teste, om det nu i virkeligheden forholdt sig sådan, så vi lavede igen et lodtrækningsstudie, hvor vi ved lodtrækning bestemte, hvilke børn fik den nye vaccine, hvilke børn fortsatte med at få den gamle vaccine, og så kunne vi sammenligne dem og sammenholde deres dødelighed op til 5-årsalderen. Og det, som vi så kunne se igen meget overraskende, det var faktisk, at de børn, der havde fået den tidlige mæslingvaccine, de havde højere dødelighed op til 5-årsalderen af alle former for infektioner, end børn, som fik den almindelige mæslingvaccine. Det var begge to mæslingvacciner, som beskyttede fuldt ud mod mæslinger. Så det her havde intet at gøre med, at børnene de fik mere mæslinger. Det her det tyder altså på, at børnene, der fik den nye mæslingvaccine af den ene eller den anden grund, fik noget negativt med i bagagen, som gjorde, at de var dårligere til at håndtere andre typer af infektioner. Det var der ikke rigtig nogen, der troede på i starten, men det fund det blev faktisk gentaget i flere andre afrikanske lande, og til sidst af nogle amerikanske forskere på Haiti, og ledte til, at WHO trak den her nye mæslingevaccine tilbage. Den var bragt på markedet, men den blev trukket tilbage, fordi den forøgede dødeligheden, og det meget bemærkelsesværdige, det var, at den forøgede dødeligheden for piger. Så konsistent i alle de studier, i vores første studier i Vestafrika, men også i de øvrige studier i Afrika og på Haiti, så var det pigerne, der havde den her voldsomme overdødelighed, 2 gange forøget dødelighed,
hvis de fik den nye mæslingvaccine versus den gamle mæslingvaccine. Vi har så senere fundet ud af, hvad forklaringen var på det. Det er en helt anden historie. Men det viser med al tydelighed, at vacciner kan komme med en meget høj pris for den specifikke beskyttelse, og i det her tilfælde altså en 2 gange højere dødelighed for piger, hvis de havde fået den nye vaccine. Hvis man skal tage højde for, om en vaccine kan have de her uspecifikke effekter, så skal man jo undersøge den for dens effekt på den generelle dødelighed. Så er det ikke nok at vise, at en vaccine beskytter mod en vaccinesygdom, for at vide, at den er en god idé at tage. Så skal man vise, at vaccinen rent faktisk også nedsætter den samlede dødelighed. Det er jo det, vi er interesseret i. Vacciner, de kan have både specifikke effekter mod vaccinesygdommen, de kan have bivirkninger, og så kan de have de her uspecifikke effekter. Og for at kende den fulde effekt af vacciner, så er vi nødt til at teste dem for alle de her 3 effekter. Så vi er ikke tjent med, og det er ikke nok at undersøge, om en vaccine bare beskytter mod vaccinesygdommen og har de her velkendte bivirkninger. Vi skal simpelthen også teste effekten af vacciner på den samlede sundhed, den som vi er interesseret i at forbedre. Når man bringer en vaccine på markedet, så skal man jo teste den ikke bare for dens effekter på vaccinesygdommen og for dens bivirkninger, man skal også teste den for dens uspecifikke effekter. Og det gør man jo ved i et lodtrækningsstudie, fase 3-studier, at trække lod og finde deltagere, som får både vaccinen og nogen, som ikke får vaccinen, og så sammenligne dem ikke bare med henblik på, hvor mange der får vaccinesygdommen, og heller ikke bare med henblik på, hvor mange der får bivirkninger, men også i forhold til, hvor mange infektioner de får. Fordi det kan jo være, at dem, der har fået vaccinen, det kan være, at vaccinen har gavnlige uspecifikke effekter, og dem, der har fået vaccinen, faktisk har meget færre andre infektioner, end dem, der ikke fik vaccinen. Men det kan altså også forholde sig omvendt. Det er det fulde billede af vaccinernes effekt på den samlede sundhed, som vi skal kende, før vi sender en vaccine på markedet. Den her viden, den er jo så ny, så den er endnu ikke indarbejdet i den måde, vi tester vacciner på. Så vacciner bliver testet for deres effekter på vaccinesygdommen og for deres velkendte bivirkninger, men de bliver ikke testet for deres uspecifikke effekter. Og det er altså til trods for, at vi rent faktisk nu har påvist, at vacciner kan påvirke risikoen for andre infektioner. Det har vi vist både i befolkningsstudier, og det har vi også vist i eksperimentelle laboratoriestudier, hvor vi simpelthen kan påvise, at immunforsvarets celler reagerer anderledes, for eksempel når de har fået en vaccine mod tuberkulose, som er en bakterie, jamen så reagerer de anderledes, når de møder et virus som et gul febervirus. Så vi kan vise mekanistisk også, at det er sådan, det fungerer, at immunforsvarets celler lærer noget af mødet med en type vaccine, som påvirker dets evne til at reagere på andre ting. Det står umodsagt. Det er, vil jeg sige, bevist, men de systemer, vi har for at teste vacciner, er lidt mere langsommelige, og det er simpelthen ikke indbygget endnu. Men det er selvfølgelig mit håb, at det snart muligt vil blive det, fordi det er jo rigtig, rigtig vigtigt. Der er 2 hovedkategorier af vacciner. Det er de levende vacciner og de ikke levende vacciner. Og de er fundamentalt set ret forskellige. De levende vacciner, de indeholder en lille smule af sygdomsorganismen i en svækket form, og de går ind og skaber sådan en lille mini-infektion inde i kroppen. Og på den måde så skaber de et rigtig godt og bredt immunrespons mod vaccinesygdommen. Og det er faktisk sådan med de levende vacciner, at som regel skal man kun have en enkelt af dem for at have livslang beskyttelse mod vaccinesygdommen. Så er der de ikke levende vacciner. Der har man taget sygdomsorganismen, dræbt den, inaktiveret den, pillet den i stykker, taget en lille bitte del af den eller noget af dens produkter. Og det indgiver man så i kroppen for at skabe et immunrespons, en genkendelighed over for det her, den her sygdomsorganisme. Det er jo i sagens natur ikke noget, som kroppen egentlig rigtig behøver at være så bange for. Fordi det er jo ikke noget, der er levende. Det er ikke noget, der kan påvirke, der kan være en risiko eller kan skabe sygdom i den person, der får vaccinen. Så derfor er immunsystemet også som udgangspunkt lidt ligeglad. Hvis du bare putter en lille død bakterie ind i kroppen, jamen, så gider den jo ikke rigtig reagere på det, for det er jo ikke nogen trussel. Så derfor så er man nødt til med de ikke levende vacciner at ledsage dem med noget, der sparker til immunsystemet og siger, hallo, her er noget, der potentielt kan være farligt for dig. Og det er de her ledsagestoffer, som de ikke levende vacciner kommer med, som vi også kalder adjuvanter med et fint ord, som kan for eksempel være noget af metallet aluminium, som skaber en inflammation der, hvor man sprøjter det ind sammen med den her lille døde bakterie, som gør, at kroppen tænker, nå, det er måske alligevel lidt farligt det her, jeg må reagere på det. Og på den måde så kan man så trigge immunsystemet, kan man sige, til også at lave et immunrespons mod de ikke levende vacciner. Det er som regel ikke særlig godt, og det er også derfor, man er nødt til at give de her ikke levende vacciner flere gange for at skabe en stærk og solid immunitet. Så typisk så er det de her vacciner, folk kender, fordi de skal til lægen
tre gange for at have dem, med børnevaccinerne, som man skal have ved 3, 5 og 12 måneder, hepatitisvaccinen, når man skal ud og rejse, som man også skal have gentagne doser af. Så de ikke levende vacciner med hjælpestoffer med flere doser, så kan man skabe immunitet med dem. Og begge typer vacciner giver god immunitet efter et vist antal doser. Så på det punkt, så har de, opfylder de begge to formålet. Og nu kan man så godt tænke, at så er de ikke levende vacciner vel ikke så gode, hvis det er sådan nogle, man skal have flere gange osv. Men der er det også vigtigt at sige, at de levende vacciner faktisk i sjældne tilfælde, hvis du har en modtager af vaccinen, som har trykket immunsystem, jamen så kan den faktisk, så kan de levende vacciner skabe rigtig sygdom hos den, der får dem. Hvor de ikke levende vacciner, de kommer ikke med den risiko for, at sygdomsorganismen kan give sygdom i kroppen. Og de er også lidt nemmere at håndtere på mange måder, sådan produktudviklingsmæssigt osv. Så det betyder, at langt de fleste af de nyere vacciner, det er faktisk ikke levende vacciner. Begge typer vacciner igen rigtig gode til at give immunitet mod vaccinesygdommen. Men det, som vi har opdaget, det er, at de ser ud til at have helt forskellige uspecifikke effekter. For vi har nu studeret 4 levende vacciner og 6 ikke levende vacciner. Og det, som vi kan se, det er et meget konsistent mønster. Så alle de levende vacciner, de kommer med uspecifikke gavnlige effekter. Når du har haft den her lille mini-infektion i kroppen med den levende vaccine, så har immunsystemet lært noget, som gør det bedre i stand til at forsvare sig mod en hel række af sygdomsorganismer. Hvorimod de ikke levende vacciner, de kommer sætte ud til med den pris, at immunforsvaret faktisk bliver mere dovent, når det kommer til andre sygdomsorganismer. Så det får god specifik immunitet mod vaccinesygdommen, men det bliver dårligere til at forsvare sig mod andre ting. Og det vi ser, som vi stadigvæk jagter forklaring på, det er, at det er særligt for pigers vedkommende. Så det har været helt konsistent for de 6 ikke levende vacciner, vi har set på, at de faktisk øger den samlede dødelighed for piger, som har fået vaccinen, versus piger, som ikke har fået vaccinen. Og de øger også den samlede dødelighed hos piger, der har fået vaccinen, i forhold til drenge, som har fået vaccinen. Vi kan se, at det betyder noget, hvilken rækkefølge man giver vaccinerne. Så når man giver en vaccine for den specifikke effekt, så betyder det ikke så meget, om den bliver givet før eller efter en anden vaccine. De påvirker ikke hinanden og deres evne til at inducere specifik beskyttelse mod vaccinesygdommen. Men når vi ser på de uspecifikke effekter, så betyder rækkefølgen rigtig meget. Fordi de uspecifikke effekter af vacciner er stærkest, så længe en given vaccine er den senest modtagende vaccine. Så det betyder, at hvis du har en vaccine med uspecifikke gavnlige effekter, som din seneste vaccine, så har du glædet dem i rigtig lang tid, og i hvert fald i 6 måneder. Hvis du har en vaccine med negative uspecifikke effekter, så er de der til gengæld i nogle måneder, indtil kan vi se, at en ny vaccinetype bliver givet. Så hvis man får en levende vaccine efter en ikke-levende vaccine, så udsletter man den negative besked, så at sige, af den ikke-levende vaccine, og står et godt sted med den levende vaccine. Så det betyder, at med den her nye viden om uspecifikke effekter, så bliver vores vaccinationsprogram og sekvens lige pludselig utrolig vigtig. Så er det faktisk rigtig gavnligt at have et vaccinationsprogram, som tillader et barn at have en levende vaccine som sin senest modtagende vaccine i den størst mulige periode igennem barndommen.